Film. Har vi hvad? Skulle de ikke være kolde, de spasser? Er de kolde nu? Ja. Har du bundet eller resten i håret? Jeg er sikker på, at den ikke lige skal have en tur mere. Jeg tror, de kan, for det står ikke varmt. Fryser den op i låsen. Er det halvkoldt at holde på? Ja. Skal vi bruge resten? Eller slukke for den? Eller sluk for den. Nej, sluk den. Tryk nu på den. Det er